Jeg sidder her med tre babyballerinaer fra Ringkøbing Skjern. Og de har lige været på scenen. Hvordan var det at være på scenen? Det var sjovt, ligesom altid. Er der et trin, som I tror, at alle, også jeres morfar, kan lave? Luftture. Luftture? Er det ikke svært? Det ser svært ud, men det er meget nemt. Jeg tror, mange kunne finde ud af at lave en tondy. Det tror jeg også. Og tilbage. Værsgo, tondy. Hvad er det, du godt kan lide med at danse? Man skal optræde på andre scener. Som på Det Kongelige Teater eller i Skjern. Man skal bare optræde, det er det fede. Efter så var man sådan på en måde glad for, at det var overstået. Og på en måde så ville man også bare gerne sådan danse videre og sådan blive der hele natten. Er det sjovt i dag at stå på Det Kongelige Teater? Ja, det er ret stort.